Goddag og velkommen til. Vi står i køkkenet igen. Og det ser altså det ser meget lovende ud det her. Jeg står med Pia Olsen Dyhr. Velkommen til. Tak. Fedt, du gad at bruge din tid. I har også været så travlt i øjeblikket. Ja, det er lidt indimellem i hvert fald. Men jeg skulle også lokke dig med din yndlingsret. Kunne jeg forstå. Må jeg ikke lige høre, hvad historien bag den her ret er? Jamen altså, det er jo spaghetti vongola, og det er hjertemuslinger. Og det sjove er jo, at i Danmark har vi jo rigtig mange skaldyr. Altså, vi har jo blommuslinger, og altså, det er jo ikke små ting. Nu tror jeg ikke, de her danske er bekendt på, at de er fra Belgien eller Holland. Og pointen er bare, at vi spiser jo fattelig lidt skaldyr og fisk i forhold til, at vi er omkranset af vand. Og jeg elsker det. Altså, jeg elsker spaghetti vongola. Hvad er ingrediensen? Fordi det er jo faktisk ikke en ret, der er mega kompliceret. Nej, det er det ikke. Altså, det her, det er jo hjertemuslinger. Det er jo sådan ligesom kernen. Ja. Men i enhver italiensk ret, så har man selvfølgelig også skalotteløg, og citroner, og hvidløg. Det skal man have med, ja. Og så er selvfølgelig noget vin, ikke? Så det vil sige, de ting, nu har jeg også taget noget fennikel. Jamen, det kan man faktisk godt, men det plejer jeg ikke. Godt. Den bliver kasseret. Nej, vi skal have den, som du... det er din yndlingsret, det her. Altså, jeg kan også godt nogle gange finde på at putte chili i, men det er, fordi jeg er sådan lidt... jeg er glad for ting, der smager noget. Jeg synes, der står ud... Se ud som om, der står fræk flæsk, men det gør der ikke noget. Jo. Er det rigtigt? Det er en af vores retter, som er sådan et lille stykke konfiteret svinebryst med syltet rødløg, karse og kaviar. Og så med en mayo, som er lavet på sådan noget wagyu fedt. Og det værste med sådan nogen her, det er, at der tit gemmer sig noget sand inde. Og det er simpelthen det er også derfor, at man aldrig har de der retter på restauranter. Eller i hvert fald skal tænke sig rigtig godt om, både med blommuslinger og sådan nogle ting. Fordi det er altså det, der arbejder at både rense for sand, og så er det også et arbejde, at de meget, meget hurtigt bliver dårlige. Ja. Men altså, du er formand for partiet SF? Ja. Og har været det i... Hvor mange år? Mere end 7 år. 7 år, ja. Det er lang tid, ikke? Det er lang tid, ja. Og hvor længe har du været i Folketinget? Det er vel endnu længere tid? Det er 14 år. 14 år? Ja. Og du har været minister? Ja. I Helle Thorning-regeringen? Ja, det har jeg. Og, nu har I jo helt ekstremt travlt med forhandlinger og hjælpepakker og åbning og coronapas og hvad der ellers er. Hvordan har du det i øjeblikket? Altså jeg tror, jeg har trængt til en god sommerferie. Ja. Altså, jeg tror aldrig, jeg i den grad har trængt til sommerferie. Altså, nu er, når du er partiformand, så er du ikke involveret i alle mulige konkrete forhandlinger. Nej. Men på grund af corona, og på grund af nogle af de ting, der skal træffes beslutninger på så hurtigt, så er det jo meget sjældent andre end en partiformand, der har mandatet til det. I mandag sad vi til klokken 4 om natten, ikke? Og der må jeg indrømme, der synes jeg godt nok, at det var en lille smule træt at være politiker. Nå, hvor langt er vi? Der er lidt løg. Lidt hvidløg, der skal snittes. Ja, det synes jeg også. Skulle vi sætte det vand over til... Pasta. Sådan. Nu skal man jo lige tjekke, at der ikke er nogen af dem, der har åbnet så. Ja, så er det normalt. Dem vil vi ikke have. Dem ud med dem. Så er de jo døde. Pia, hvad har været den vildeste oplevelse? Altså den mest sådan... Det er det, du altid kommer til at huske. En eller anden oplevelse, du har haft i forbindelse med dit arbejde. Altså hvad har været, hvor du... En eller anden oplevelse, hvor du bare tænkte, det der, det glemmer jeg aldrig. Det tror jeg faktisk var den 11. marts sidste år, da vi sad over i Statsministeriet, og Mette kigger på mig og siger, vi lukker Danmark ned. Ja. Jeg kan huske bare, det var sådan helt... Den der følelse af, der går sådan en spøgelse gennem hovedet. Ja. Og man kunne se Mette, hun så bleg ud. Man kunne se Magnus og Nick Hagerup, som jeg havde mødt. De lignede simpelthen nogen, der havde mødt spøgelser, ikke? Altså, alle så bare ud, som om, hvis vi ikke gør det her nu, og vi ved ikke, hvad der sker. Men hvis vi ikke gør det her nu, så kan vi slet ikke styre det. Og jeg tænker, det er så godt, når jeg kiggede på alle andre lande, at vi handlede så hurtigt i Danmark. Ja. Værsgo. Altså, jeg tænker, du godt ved, hvordan man koger pasta. Ja, så. Selvom jeg ikke er uddannet, så kan jeg godt. Jeg synes, det er mega sejt, at du har din egen restaurant, uden at være uddannet. Er der nogen, der siger noget til det? Det er kun folk, der selv er på branchen. Nå, så har man måske lidt ondt i røven over det. Men jeg tror bare, det har været min største fordel. Fordi at man kan gøre tingene lidt anderledes, altså på nogle alternative måder. Jeg synes jo, at mange kokke, de har det med at lave mad for dem selv.
skal vi have noget vino. Og det er det simpelthen bare basen? Det er bare løg, hvidløg og vin? Ja, vi kører meget hjemme hos os, eller begyndt på at gøre det, sådan noget one pot pasta, ja. Fordi det er så nemt. Det er også et helt univers, en one pot. Ja. Jeg har selv begyndt for noget tid siden at se andre lave det, fordi du kan faktisk lave nogle vilde retter, og det er super nemt, ikke? Og jeg har taget sådan en albarino, sådan ret frisk, sprød, meget syrlig. Jeg vil ikke have salg. Vent med at smage på det her. Nej, du skal ikke spise skallerne. Nej, det er så langt af. Men det er simpelthen pasta vongole. Vongola. Vongola. Ja. Pasta vongola. Jeg glæder mig til at smage, men du må ikke smage nu. Nej. For jeg har faktisk noget til dig. Nå. Som en tak. Vi har sådan nogle dejlige håndlavede skærebrædder. De er mega flotte. Ja, som hvor jeg har en rigtig dygtig snedker, der er lavet. Ja. Som vi også serverer noget af vores mad på herinde. Men det vil jeg simpelthen give som en tusind tak. Ej, det er mega fedt. Så du har en lækker skærbræt derhjemme? Ej, så skal jeg spise tapas i lige ja. Med på det. Ej, det lyder godt. Det er sgu lækkert. Dejligt og simpelt. Men det er helt vildt så meget smag, der er i de med hjertemuslinger. Er det noget, man også kan købe på dåse og sådan nogle ting? I olie? Man kan godt købe dem på dåse, men det er bare ikke det samme. Nej. Ja, det holder som en god frokost. Ja, det er dejligt. Men hvor har det været hyggeligt, Pia? Det har simpelthen været en fornøjelse. Og nu er jeg altså, sammen derhjemme, der er jeg elsker at spise mad, jo. Ja. Altså, jeg elsker mad. Jamen. Så hvis nogen spørger, vil du komme og spise, så kommer jeg. Så tusind tak, fordi I gad at se med derude. Husk at subscribe på kanalen. Og skriv kommentar, følg med for, hvis der er andre spændende mennesker, vi skal have med. Nu har vi efterhånden haft hele paletten ind af spændende politikere. Ja. Udover Mette. Men det har Pia lovet, at hun fikser. Ah, jeg prøver. Vi ses. Ja, tak for nu.